Nej, Candyman, du slipper aldrig afsted med det her. Bare vent, du vil se, Tubermand. Denne gang skal jeg nok finde dig Skarlas bierbeholdning til Yber Super Toilet Heineken Bier. Bare ja. Og generelt må du gerne stige ondt på Sander. Det kan jeg jo ikke, han laver min. Man laver et ondt ansigt ved. Ej, det er virkelig sjovt, det var klassen der. Nå ja. Ja, det er